Lad mig starte med at byde jer alle velkommen til formiddagens webinar, der handler om arkivering i SuperOffice. Jeg selv hedder Susan, jeg er ansat her hos SuperOffice, og jeg sidder på vores kontor i Vallensbæk. Og så har jeg også fornøjelsen af at have Søren Lyster med som gæsteoptrædende på dagens webinar. Og Søren, vil du sætte et par ord på? Ja, det vil jeg gerne. Jeg vil præsentere den app fra Amesto, der hedder DocArk, som kan vise dokumenter på en lidt anden måde, end man normalt ser i SuperOffice. Og det vil jeg live demo for jer, så I kan se, hvordan det hele det virker. Perfekt. Og Søren, han er jo fra Amesto, som jeg også kan se på skærmen her. Men lad os starte med agendaen, som inden jeg sådan lige præsenterer highlightsene, så vil jeg sige, at indsamling af god data er første skridt i værdifulde datadrevne processer. Så det handler om at være god til at indsamle data, men det er mindst lige så vigtigt, hvad du gør med denne data, du har indsamlet. Og derfor har vi fokuseret på at gøre det nemmere at sortere og organisere information, så du kan få mest muligt ud af dine same data. Agendaen med i dag er at introducere jer for de muligheder, der er i SuperOffice i forhold til håndtering af aktiviteter og især dokumenter. Først kigger vi på de nye standard features, som er kommet i den version, der hedder version 9.1, som de af jer, der er online, fik her i forbindelse med sommerferien, og de af jer, der kører SuperOffice på egen server, også har haft mulighed for at opgradere til. Aktivitetsfanen har nemlig fået en masse ny funktionalitet, som gør det nemmere at holde styr på aftaler, opgaver, e-mails og dokumenter. Nemmere sortering ved hjælp af gruppering og filtrering skal skabe overblik over din værdifulde data. Men nogle gange er standard bare ikke nok, og derfor har vores samarbejdspartner Amesto udviklet DocArk, som er en app til SuperOffice. DocArk kombinerer de velkendte og fleksible mappestrukturer, som man kender fra Windows Stifinder, med fordelene fra SuperOffice. Og DocArk understøtter dokumenter, e-mails og aktiviteter, og er et uundværligt værktøj for dem, der ønsker en hurtig og nem oversigt, eller har brug for en eller anden form for, foruddefineret mappestruktur, så man altid ved, i hvilken orden af ens dokumenter ligger. Og det er altså, som sagt, Søren Lyster fra Amesto, som præsenterer DocArk og viser, hvor nemt det er at implementere og anvende. Og til sidst, så skal vi også lige et kort smut forbi vores App Store, hvor I blandt andet finder DocArk-appen, og jeg viser, hvordan I kan komme godt i gang med at udvide jeres SuperOffice CRM-løsning med nogle af vores smarte apps. Så det var simpelthen lige dagens agenda, men lad os starte på aktivitetsfanen. Det er den, som mange kalder arkivet. Det er der, hvor alle aktiviteter bliver gemt. En aktivitet kan være et kundemøde, et tilbud, en opfølgning, en indgående e-mail eller noget helt andet. Fælles for alle aktiviteter er, at de som regel er knyttet til et firma og en person, og nogle gange også et salg eller et projekt. Og derfor har vi ikke kun én aktivitetsfane i SuperOffice. Vi har aktivitetsfaner gemt under både firmakortet, personkortet, salg og projektkortet. De her faner indeholder alt det, der bliver registreret og arkiveret i SuperOffice, og det kan blive til rigtig meget data. Derfor har vi i version 9.1 introduceret nye muligheder for at filtrere og gruppere de her aktiviteter, så det bliver nemmere at få overblik og få viden ud af SuperOffice. De nye funktioner, som jeg rigtig gerne vil vise jer, og som nogle af jer sandsynligvis allerede har taget i brug eller kigget lidt nærmere på, gør, at det er blevet nemmere at til- og fravælge kolonner. Så det bliver nemmere at justere kolonner og vælge, hvad for nogen man vil se og hvad for nogen man ikke vil se. Så har vi fået drag and drop, som er en mulighed, der gør, at man bare trækker kolonnen hen til den placering, man ønsker. Vi har gjort det nemmere at få sorteret og vise præcis de aktiviteter, man har brug for via den nye mulighed, vi kalder gruppering. Og så gør filtrering det nemmere hurtigt at finde det, man leder efter, simpelthen ved at filtrere data. Så det er her fire nyheder, som vi har introduceret her i løbet af sommerferien. Dem vil jeg sådan lige kort gå igennem sammen med jer. Nogle af jer har måske allerede forhåbentlig læst eller set vores de her splash screens, som viser, at der er kommet nyheder, og der var en kort intro der. Men nu går vi det lige igennem. Og inden jeg begynder at vise jer dem, så vil jeg starte med at sige, at vi jo har fået den her nye brugerflade, som giver mulighed for en større skærm.
Og jeg vil gerne vise jer, hvordan at den her nye brugerflade kan spare for nogle klik, og i det hele taget giver bedre plads at arbejde på. Som sagt har I måske allerede hørt det, men jeg synes ikke, vi kan nævne det for tit. Så lad os kigge på nogle af nyhederne først. Minikortet er blevet erstattet af sidepanel. Jeg sagde det også på vores inspirationsmorgen i sidste uge, så det er lidt en gentagelse, men det kan ikke siges for mange gange, for det er en rigtig fed feature. Og der er den her sådan, nye feature, som hedder forhåndsvisning. Og med forhåndsvisningen, der kan man vise den aktivitet, man står på nede i aktivitetsfanen, så man ikke behøver at åbne den for at se indholdet. Og det gælder også for dokumenter og e-mails, som man kan få vist, uden at man behøver at åbne dem. Så prøv at vælge at få vist forhåndsvisningen i sidepanelet, og prøv at klikke et enkelt klik på et dokument eller på en e-mail, og så se, hvordan I bare kan få det vist derude i siden. Det er super cool. Sidepanelet kan man fjerne for at gøre skærmen bredere, hvis man har brug for mere plads og ikke har brug for sidepanelet. Så det er egentlig bare at klikke på det lille ikon med pilen, og så har man minimeret sidepanelet. Klikker man på pilen igen, så får man sidepanelet tilbage. Den samme feature er over i den modsatte side, hvor man også har en lille pil. Klikker man på det ikon, den menulinje eller menubar, jeg tror vi kalder den navigatoren, den vil simpelthen blive minimeret, så man kun kan se ikonerne. Det er til gengæld sådan, at hvis man har brug for lige at søge et firma frem eller noget, i det øjeblik man holder musen ind over det minimerede navigatorpanel ud til venstre, så folder det sig midlertidigt ud igen, og man kan søge og gøre præcis ligesom man plejer. Så det var lige en kort intro til den her nye skærm og sidepaneler, og hvordan I sådan kan arbejde med at gøre skærmen større. Og det er jo bare noget med vane, så prøv lidt frem og se, hvordan det fungerer for jer. Men lad os kigge på en af de nye features, vi har omkring de her kolonner. Det her er aktivitetsfanen, den meget omtalte fane. Og den viser alle aktiviteter, som er på det pågældende firma. I det her eksempel står jeg på firmaet GreenTech, og så kan I se alle aktiviteterne, der er på det firma. Som noget nyt er der kommet det her lille ikon, hvor man kan lave forskellige indstillinger for sin skærm. Når man klikker på ikonet, åbner der et lille vindue, og der kan man se alle de valgte kolonner, som vises nede i aktivitetsfanen. Det er simpelthen dem med fluebind i. De kolonner, som jeg ikke ønsker at få vist i oversigten på aktivitetsfanen, det kunne for eksempel være kolonnen med kategori eller kolonnen med projektnavn. Der fjerner jeg bare fluebenet, altså markeringen, for at fjerne den visning på min skærm. Hvis jeg så til gengæld mangler en kolonne, det kunne være en kolonne med salg, så kan jeg tilføje den, og det kan jeg gøre på to måder. Jeg kan søge kolonnen frem, så jeg ved, hvis jeg ved, at det er kolonnen med salg, jeg gerne vil have vist, så kan jeg skrive det op i søgefeltet, og så kommer kolonnen frem, og så kan jeg klikke den af. Og ellers så kan I se, at man kan scrolle ned, og så kan man simpelthen vælge de forskellige kolonner, så hvis man ikke kan huske, hvad de hedder, så kan man scrolle sig ned igennem oversigten. De er ligesom inddelt i kolonner, der vedrører personer, firmaer, salg, projekter, og så kan man klikke dem af. Og så må man prøve sig lidt frem, hvis man er i tvivl om, det er den rigtige kolonne, man har fået klikket til eller fra. Når man har gjort det og siger OK, så sker der simpelthen det, at I kan se under aktivitetsfanen, der forsvandt min kolonne med kategori. Det er de her små ikoner, der fortæller, om det er et dokument eller en e-mail eller så videre. Den har jeg fået til at forsvinde, og min kolonne med projekter har jeg fået til at forsvinde. Hvis jeg aldrig bruger projekter i SuperOffice, så skulle jeg til at gøre det, bortset fra det. Men hvis jeg ikke gør det, så har jeg måske heller ikke brug for at se projektkolonnen, som er der default. Så væk med den. Til gengæld valgte jeg jo, at jeg gerne vil have vist en fane, eller en kolonne med salg, og den er kommet på her. Så det er simpelthen resultatet her fra de indstillinger, jeg har sat op. Så det var lidt om, hvordan man kan ændre kolonnerne i forhold til, hvad man vil have vist og ikke vil have vist. Og husk på, at det er en indstilling, der kun gælder for jer selv, så det, I sidder og hygger jer med at tilpasse på jeres skærm, det er ikke sådan, at det også ændrer sig for kollegaen over på den anden side af skrivebordet. Hun sætter selv sine op, men giv gerne de gode tips videre til jeres SuperOffice kollegaer. Det næste, jeg vil vise jer, det er, hvor nemt det er blevet at flytte en kolonne. Hvis man gerne vil beholde kolonnen, men man bare vil have den placeret et andet sted, så var det tidligere lidt mere omstændigt, men nu tager man simpelthen bare fat i den med musen, og så trækker man den hen til den placering, hvor man gerne vil have den hen.
og så har man simpelthen flyttet placering på sin kolonne. Så først vælger man, hvilke kolonner man vil have vist, og når man er tilbage på aktivitetsfagen og ser kolonnerne, man har valgt, så kan man bare trække dem hen til, hvor man gerne vil have dem stående. Så det er blevet smadret meget nemmere. Så det var lidt om drag and drop-funktionen, som er kommet. Så har vi fået det, vi kalder grupperingsmuligheder, og det er lidt mere avanceret, men det er mega fedt. Så nu vil jeg lige vise jer lidt, hvordan det fungerer. Vi skal ind i indstillingsmenuen igen, altså den der lille knap eller det lille ikon helt ud til højre, når man står på aktivitetsfanen. Og her der skal I vælge aktiver gruppering. Den slår man simpelthen til, og så trykker man OK. Tilbage på i aktivitetsfanen, der har man fået en række frem cirka midt på skærmen. Og her kan man trække kolonneoverskrifter op for at gruppere. For eksempel så vil jeg gerne gruppere min aktivitetsfane på personer. Så i stedet for at de bare står i datoorden i en lang række efter hinanden i min aktivitetsfane, så vil jeg gerne se aktivitetsfagene i forhold til, hvilke personer, der har sendt aktiviteter eller lavet aktiviteter med. Så det er altså ikke interne brugere, det er personer ude hos kunden. Så jeg tager og trækker i kolonnen, der hedder person, og trækker jeg simpelthen kolonnenavnet op i den nye række, jeg fik frem, da jeg sagde, at jeg gerne ville kunne gruppere. Og når jeg har gjort det, så sker der det, at alle mine aktiviteter nu er grupperet efter personer. Og når jeg så klikker på en given person, og her tog jeg for eksempel Charlotte, så folder alle aktiviteter ud, der er lavet på Charlotte, og de bliver vist hernede. Hvis jeg gerne vil gruppere en gang til, så først vil jeg have personer, og dernæst så vil jeg egentlig gerne se de forskellige typer af dokumenter og aktiviteter, aftaler og møder, så trækker jeg bare endnu en kolonneoverskrift op i min række med gruppering, og nu får jeg både grupperet efter person og type. Så vi har, I kan se Charlotte her, og under hende har jeg fået typerne lagt ind, og når jeg klikker på typen, så kan jeg så se alle de type dokumenter, der hedder mødereferat for Charlotte. Så man kan lægge rigtig mange forskellige kolonneoverskrifter op, afhængig af, hvad man vil sortere på, og så snæver man simpelthen visningen ind. Og det kan give rigtig god mening, hvis man har nogle firmakort, hvor der ligger flere hundrede linjer af aktiviteter, og man typisk kun er interesseret i aktiviteter for en given person eller en bestemt type aktiviteter. Så kan man gøre det på den måde her. I kan se her ligger mødereferatet, som er lavet i forhold til et møde, der var med Charlotte. Så det var gruppering. Så har vi en anden ting, der hedder filtrering, og man kan nemt ligesom sige, hvad er så forskellen på det? Gruppering vil jeg sige er mere sådan, det er noget, man sætter op og tænker, sådan vil jeg godt have min visning mere permanent. Det virker godt for mig at få tingene sorteret i personer eller i typer, så slipper jeg for at lede så meget. Så der vil jeg typisk bruge gruppering. Men der er også den her nye mulighed, der hedder filtrering, og den minder lidt mere om det, man kan i Excel. Så lad mig prøve at vise jer, hvordan det fungerer. Igen er vi over i den her knap med indstillinger, når vi står i aktivitetsfanen. Og den her gang, der sætter I flueben i, at I gerne vil aktivere filteret, vi har. Og når I gør det, så får I de her små traktsymboler ude for hver kolonneoverskrift. Det betyder nu, at I kan filtrere indholdet i aktivitetsfanen baseret på filteret her. Jeg skal prøve at vise jer, hvordan I gør det. Man klikker på filterikonet ud fra den kolonne, man gerne vil filtrere på, helt som i Excel. Så viser den her, at når man står på den her kunde, så er der de her sådan, personer, man kan vælge imellem. Og der krydser jeg så af, at jeg gerne vil filtrere, så jeg kun ser alle aktiviteter, der er lavet på Jesper eller Signe. Så de to vælger jeg og siger filtrer. Og nu får jeg kun vist aktiviteter, der er lavet på dem. Hvis jeg så i øvrigt kun vil se aktiviteter, jeg selv har lavet som bruger på de to personer, så kan jeg aktivere endnu et filter. Jeg kan sige, at jeg vil aktivere filteret med bruger-ID, og så kan jeg her vælge mig selv på listen og sige filtrer. Og så får jeg vist aktivitetsfanen på den her kunde, kun efter aktiviteter, der er lavet på Signe og Jesper, og kun aktiviteter, der er lavet af mig.
Og så er det, man skal huske jo lige, hvis man så har brug for at finde noget andet, så skal man ind, og så skal man deaktivere filterfunktionen igen. Det gør man under indstillingsknappen. Der kan man sige nulstil, eller man kan fjerne fluebenet op i, at man vil aktivere filtret, så er man tilbage til udgangspunktet. Eller man kan slå et af filtrene fra igen ved at klikke ind på filteret og fjerne selve filterkriteriet. Så er det sådan måden at komme tilbage på. Men der skal man nok lige vende sig til, at man måske engang imellem sidder og tror, man har det fulde overblik over alle aktiviteter, og så har man faktisk lige et filter, der er i brug. Det er lidt svært at se på mit skærmbillede, men de filtre, som er aktiveret, de er lidt mere markeret. Selve symbolet er lidt kraftigere fremhævet, så man kan se det på den måde der. Men øvelse gør mester, så det er jo det er bare om at komme i gang med at prøve at bruge det og se, om ikke nogle af de her nye værktøjer kan spare en for nogle klik og hjælpe en med at arbejde mere effektivt. Så det var nogle af de nye features, som vi har lanceret i version 9.1. Og det er virkelig fede funktioner. Man skal begynde at arbejde med dem, som om at man kan virkelig arbejde mere effektivt. Men en gang imellem, så er standard bare ikke nok. Og derfor så har vi jo de her dygtige samarbejdspartnere, som laver ekstra moduler til vores SuperOffice-løsning. Og der har det så, vi har Søren til at præsentere DocArk fra Amesto. Så nu slår Søren lyden til, og så får han lov at sætte et par ord på DocArk her. Ja, tak skal du have, Susan. Amesto har i lang tid haft DocArk, og det er blevet løbende udbygget og fungerer nu fuldstændig smertefrit, kan man sige, til SuperOffice Online også, og kan hentes i App Store. Det som DocArk kan hjælpe med, hvis ikke standardfunktionaliteten i SuperOffice er nok, det er jo for eksempel at kunne skabe overblik over kontrakter, aftaler eller andre væsentlige dokumenter eller aktiviteter, som man hurtigt skal kunne finde frem. Det kunne også være serviceaftaler, man har med kunder, og det kunne være, at det er bare de gældende serviceaftaler, man vil have vist, i stedet for at se alle mulige historiske. Det kan også være, at man har mange medarbejdere i det samme projekt, som sidder og arbejder med det ene eller det andet. Og der har vi med DocArk gjort det muligt hurtigt at finde de relevante dokumenter igen på det givne projekt. Hvad det så end måtte indeholde, fordi projekter kan jo være mange forskellige ting i SuperOffice for mange forskellige kunder. Så har vi også indbygget DocArk ned på salg. Det vil sige, at dokumenter og aktiviteter, der hører til et givet salg, selv kan blive filtreret ud og blive vist i de rigtige mapper, så man også hurtigt der på et langt salgsforløb kan finde det, der er væsentligt. Gælder også for e-mails. Alle de relevante e-mails. Der kan jo godt være mange e-mails, man gemmer, og det kan være, at det er en tråd, og man arkiverer automatisk hver gang. Men det er i virkeligheden kun den ene, den sidste måske, som man synes, det er den her, hvor kunden har accepteret tilbuddet. Det er den, jeg gerne vil have liggende øverst, og den, jeg gerne vil have vist det rigtige sted. Og så er det den, man lægger i den folder i DocArk, som er der, hvor man nu ønsker at gemme de accept fra kunden. Det kunne også være seminarer, for eksempel. Der kan jo være rigtig meget skriveri frem og tilbage med kunder, når man afholder større seminarer. Det kunne være nogle ansvarsforskrivelser, kunderne skal skrive under på, hvis de skal ud og løbe på vandski eller et eller andet, hvad man nu, så skal I ikke, som jer, der står for det, risikere at blive savstykket. Men sådan en ansvarsforskrivelse kan være meget rar måske at have nemt og tilgængelig. Og det kunne også være GDPR-meddelelse. Jeg håber, mange af jer bruger den ret fantastiske GDPR-funktionalitet, som er indbygget i SuperOffice. For eksempel, at man har meddele kunden, at nu er kunden oprettet, altså personen er oprettet i SuperOffice, så kan SuperOffice jo automatisk sende en mail afsted om, at nu er du oprettet, og vi ved det, at det er om dig, og du kan klikke her, hvis du vil ændre dine indstillinger. Sådan en funktionalitet og sådan en e-mail, der er sendt afsted, kan være rar at finde, hvis kunden en dag siger, jeg har da aldrig fået noget at vide, men det er rigtig nemt med DocArk. Så hvordan har vi gjort det? Jo, det har vi gjort på den måde, at vi har gjort det muligt for jer hver især, at definere nogle mappestrukturer. Fuldstændig faktisk, som I kender det inden for Stifinder. Og de mappestrukturer, de kan ligge enten under firmaniveau, under projekt eller under salgsniveau. Og ind under det, der kan man så endda, afhængig af hvilken firmakategori, altså er det en leverandør, en kunde, en newbiz-emne eller hvad det nu måtte være, ind under hver af dem, der kan man så sige, jeg vil have den mappestruktur til en kunde, jeg vil have en anden mappestruktur til en leverandør, og jeg vil måske have en tredje mappestruktur til et emne. Det samme gælder for projekt og på salg, og der kører vi bare på typer. Det kunne godt være, at man havde et
seminar, et projekt af typen seminar. Når det er sådan et projekt, så vil vi gerne have den her mappestruktur. Men hvis det er et projekt, som måske omhandler, det kunne være, at man havde et projekt, som var en ejendom, eller som var en bestemt maskine, hvor man havde en masse information og booket serviceaftaler på, så er det den her mappestruktur, jeg gerne vil have. Så, ja, og jeg sagde jo det med stigefinderen, så det har, det ligner, I får det set lige om lidt, det ligner noget, I kender. Det sker alt sammen automatisk. Man styrer det simpelthen på aktivitetstyper, på e-mailtyper og på dokumenttyper. Af den her type, det er den her slags kunde, lad os bare lege det, så skal den ligge i den her folder. Det sker automatisk bagved. Men nogle gange, så sker det jo, at man ikke lige får arkiveret som den rigtige type, eller der kommer noget ind, der ikke lige passer. Så vi har også gjort sådan, at man kan trække og slippe dokumenter i folderne imellem, så man selv bestemmer hvor egentlig, hvor de skal ligge, også efterfølgende. Så vi synes selv, det her, vi har gjort det meget overskueligt, og jeg tror, at det er på tide, at jeg... at jeg viser jer, hvordan det i virkeligheden hænger sammen her. Nu skulle I gerne kunne se min skærm her. Det her, det er SuperOffice Online, og det er min egen SuperOffice database, så jeg har fået lov til at pille rundt og rode i det, som jeg har lyst til. Det I ser her, det er jo et firma. Det er Herlev Hospital tilfældigvis, og Herlev Hospital, de har i min demo her valgt at have DocArk liggende hernede. Og I kan se, der står DocArk kontakt her. Og under DocArk kontakt, der er der nogle foldere. Gældende aftaler, historiske og åbne, interne projektmøder og teknisk dokumentation. Det er en skabelon, som jeg har lavet, som passer til et firma af typen kunde. Hopper jeg lige over i Amesto Apps. Når man har en Amesto App, så har man sådan et login her, hvor man kan se op i toppen, der kan man se de forskellige apps fra Amesto, som man nu har købt og har kørende. Jeg har 4 forskellige, men den der er interessant i dag, det er den der hedder DocArk. Og der har man sådan en lille knap her, der hedder App Admin Page. Trykker jeg på den, så kommer jeg ind i min DocArk opsætning. Og grunden til at jeg vil vise jer det her først, det er for at I skal lige forstå sammenhængen imellem sådan det bagvedliggende og det I så rent faktisk ser over i SuperOffice. Det jeg har herinde, det er at jeg har to skabeloner, altså templates. Og de her skabeloner, det er lige præcis de forskellige mappestrukturer, metoder, som jeg ønsker at bruge. Og det definerer man herinde. Man kan have lige så mange, som man har lyst til. Det her, det er projektdokumentation. Hvis jeg går ud og kigger på den, trykker jeg på edit her. Så kommer jeg ind i min opsætning af den skabelon, der hedder projektdokumentation. Der har jeg givet navnet op i toppen. Jeg har ikke lavet nogen beskrivelse, behøver jeg ikke til mig selv, synes jeg. Og så har jeg hernede under valgt contact categories, altså de kategorier, som et givet firma skal være, for at lige præcis den her skabelon træder i kraft. Jeg har sagt, at det skal være en kunde, det skal være en offentlig, eller det skal være en potentiel kunde. Jeg har også fortalt SuperOffice her, eller DocArk og SuperOffice for den sags skyld, at hvis det er projekttypen maskinimplementering, så vil jeg også gerne have, at den her skabelon bliver brugt. Jeg har ikke sat nogen salgstype på, så den bliver aldrig blive brugt nede under salg. Herover til højre, der har jeg det, der hedder Edit Structure, og det er her, hvor man kan begynde at lave sine forskellige mapper og fortælle, DocArk, hvilke dokumenter og hvilke aktiviteter og hvilke e-mails skal ligge i hvilken mappe. Og det kan godt være, at man synes, I synes, det ser lidt besværligt ud. Det er det ikke. Jeg kan bare højreklikke her. Nu har jeg højreklikket på historik og åbne. Og så kan jeg gå hen og associere aktivitetstyper, dokumenter eller e-mailtyper med lige præcis den her folder. Så hvis jeg vælger Associate Appointment Types with Folder, der står ikke noget, for jeg har ikke valgt noget til lige præcis den her overmappe. Men når jeg så venstreklikker ind i det tomme felt, så får jeg set alle mine forskellige aktivitetstyper, som jeg har i min SuperOffice. Det er jo det, I laver inde i SuperOffice-administratoren, eller en fra jeres virksomhed gør, og har valgt skal være, så kan jeg vælge en eller flere af dem. Hvis jeg synes, det skulle være et kontraktmøde, der ligger her, jamen så vælger jeg bare det, og så ligger alle aktivitetstyper, altså kalenderaftaler af typen kontraktmøde, nu i den mappe. Jeg annullerer lige det her, så kan jeg vise jer en anden en.
Lad os sige, at under dokumentation, hvad ligger der der? Ja, der ligger der for eksempel teknisk dokumentation, gældende aftaler, der er noget dokumentation til den. Der ligger en dokumenttype, der hedder CAD/CAM, og der ligger en dokumenttype, der hedder dokumentation. Og det er sådan set sådan, man gør. Jeg kunne også lave en ny undermappe til interne projektmøder. Jeg vil gerne have en undermappe til den, der hedder telefonmøder. Så laver jeg en ny folder, kalder den telefonmøde. OK. Nu har jeg lavet den undermappe. Så kan jeg højreklikke på den, og så kan jeg begynde at associere enten aktivitetstyper, e-mail eller dokumenter til lige præcis den mappe her. Den der telefonmøde, den vil jeg ikke have, for jeg vil hellere vise jer. Ja, jeg vil gerne slette den der. Jeg canceler lige her. Det er sådan set det. Når man så i virkeligheden, så man kan sige, at arbejdet ligger i at definere, hvordan er det, jeg godt kunne tænke mig at strukturere mine dokumenter og mine aftaler. Ikke så meget i at lave det herinde. Det er lynhurtigt. Når jeg har gjort det her, så spejler det sig over i min DocArc-faner, over i SuperOffice, lige med det samme. Nogle gange skal man lige trykke F5. Det er altid en god idé, når man laver sådan nogle ændringer her. Det I kan se her, det er som sagt DocArc kontakt. Jeg har noget historik at åbne, og når der er sådan en lille pil ud for, så ligesom i Stifinder, så betyder det, så er der noget nedenunder. Og det var jo det, I så over i min skabelon. Jeg havde nogle undermapper til de her overskrifter. Klikker jeg på, lad os sige, dokumentation, så får jeg nu de dokumenter. Der var noget dokumentation, og der er også noget CAD/CAM. Det var nogle dokumenter, som jeg har lavet inde i SuperOffice, som nu automatisk kommer ned i den her undermappe. Det kunne også være, at jeg under historik er åbne. Jeg har nogle møder. I kan se, at der er en hel masse underskriftsmøder og kontraktmøder, planlægning og løsningsdesign. De ligger alle sammen inde under her. I det eksempel her, jeg vil vise jer, der er jeg en virksomhed, som sælger noget teknisk udstyr. Jeg har kaldt det en kraftoverførselsenhed A22. Og det som det er et projekt, hvor vi skal sælge den her maskindel. Hver maskindel eller hver maskine her har et projekt for sig, for jeg kan holde styr på alle de implicerede parter og alle aktiviteter og aftaler og serviceaftaler og hvad der nu ellers måtte være. Og I kunne måske også huske over fra eksemplet over fra Amesto app opsætningsvinduet, der havde jeg fortalt DocArc, at hvis det var et projekt af typen maskinimplementering, så skulle den også bruge den her skabelon, som hed projektdokumentation. Så derfor så det, I ser hernede, lige i det her tilfælde, det er faktisk den samme skabelon, som den, I så op på firmaniveau lige for et øjeblik siden. Sådan et projekt her, det kan godt være langvarigt, og det kan godt, der kan være mange tilbud måske. Der kan også være, der kan være mange kontrakter, som bliver sendt frem og tilbage og bliver revideret. Så som det, som jeg har tænkt mig, det jeg ville have gjort her, det var jo sådan set, at jeg har lavet nogle dokumenter. Jeg har sendt et kontrakt, jeg har sendt et første udkast. Jeg har også lavet en tilpasset kontrakt, men det er ikke de gældende. Det er dem, som ligesom lægger op til, at vi får den endelige kontrakt. Og der har jeg i SuperOffice så lavet nogle typer, som passer til det her. Man behøver ikke at have 7 forskellige, fordi man har kontrakt første udkast, kontrakt andet udkast, kontrakt tredje udkast. Man kunne bare have et, der hedder kontrakt ikke endelig, for eksempel. Alle de dokumenter, de ligger nede i de her historik og åbne fane, i mit eksempel her. I det øjeblik så, at vi laver den endelige kontrakt, og det kunne jo godt være ud for eksempel salg i SuperOffice, hvor man så går ned og bruger quote-mekanismen, hvor man så sender det endelige tilbud og har vedhæftet et dokument eller noget andet, men så bliver det så til en gældende aftale. Og en gældende aftale har så en anden type. Den har jeg i mit eksempel her kaldt kontraktunderskrevet. Og kontraktunderskrevet ligger så op i den gældende aftale folder. Altså man skal ikke sidde og lede efter den, fordi der er kun en, som er gældende, altså er typen gældende aftale, og det er lige præcis den her. Man kan selvfølgelig direkte herinde fra DocArc, kan man dobbeltklikke på dokumentet og åbne det. Nu går jeg bare ind, så man kan gå ind og ændre i typer osv. Men man kan åbne dokumentet. Man kan også højreklikke på det, og man kan afslutte. Det kan man også bare gøre ved at
klik herud til venstre. Det er jo tit med kalenderaktiviteter, man skal udføre en given aktivitet, så ikke den ligger og lurer på en dagen efter og bliver rød og truer ned under kalenderen der. Man kan også slette, eller man kan sende som e-mail direkte inden for DocArc. Det kunne jo også være, at man kommer til at have glemt måske at tilføje en aktivitetstype til en mappe. Og har vi lavet det sådan, at man faktisk kan flytte aktiviteter rundt. Så man kan trække og slippe. Lad os nu bare lege det her interne projektmøde. Det vil jeg slet ikke have liggende, så det lyder måske tosset her under interne projektmøder folderen. Men lad os nu bare for eksempel skyld sige, at jeg vil have det liggende under møder. For det var faktisk i virkeligheden det kundemøde måske. Det vil jeg gerne have heroppe at lægge. Så kan jeg bare trække os lidt med venstre mus. Sådan der. Under møder. Så ligger der nu et internt projektmøde. Drøfte endeligt design. Nå, hov, det var jo en fejl. Jeg må hellere have det ned under interne projektmøde igen. Og så har jeg lagt det tilbage her. Så man kan flytte rundt på dokumenter, hvis man ikke lige synes helt, at det var, som det skulle være alligevel. Hvis man er administrator herinde i DocArc, så kan man højreklikke på en overskrift herude. Og så kan man enten lave en ny mappe, som gælder lige med det samme. Man kan også benytte en anden skabelon. Altså de her forskellige skabeloner, som vi bruger over i, som vi lavede over i Amesto-indstillingerne. Det kunne godt være, at jeg synes, at selvom det her det er maskinimplementering, så er det faktisk i virkeligheden en anden skabelon, jeg skal bruge. Og den kan man ændre, så det kun gælder lige præcis på det her projekt, i det her ene tilfælde. Så vil jeg gerne bruge en anden skabelon, så kan jeg vælge skabelon, og så kunne jeg sige, at det skal være, i stedet for at være kundearrangementer, for eksempel, eller hvad man nu måtte have. Går man ned på en undermap, og lige en sidste ting her, man kan også vælge administratorer. Vi har gjort det sådan, at vi skal jo ikke have alle til at være brugerniveau 0, altså administratorer, som kan gå ind i SuperOffice Admin, bare for at man kan lave måske nogle ting om her. Så der kan man tilføje administratorer, som kan ændre nogle ting i DocArc, og det I ser her, det er listen over mine kollegaer i min SuperOffice demo-database. Så kunne jeg sige, at Peter Hansen, som er sælger i Sønderjylland, eller hvor han nu må være, han er ikke administrator i SuperOffice, men han skal kunne ændre på ting og sager ind i DocArc og kunne gøre nogenlunde de samme ting, som jeg som SuperOffice-administrator også kan. Så tilføjer man ham her, trykker OK, og så er han tilføjet som administrator. Kommer man ned til nogle af undermapperne her, så får man lidt flere valgmuligheder. Det er ligesom I kan se kraftoverførelsesenhed A22, det hedder og sådan hovedoverskriften i DocArc, den tager altså navnet ud fra det, man står på her. Ligesom I så op på firmaniveauet, der var DocArc, der hed den Herlev Hospital bare. Det allerøverste niveau. Men kommer jeg ned til en af undermapperne, og højreklikker på den, så kan jeg begynde at lave nye mapper. Jeg kan omdøbe mapper, og jeg kan sågar også begynde at forbinde dokumenttyper, eller aftaletyper, eller e-mails, som nu skal fremadrettet skal passe til lige præcis den her skabelon. Jeg kan også slette en hel mappe, det har jeg ikke så meget lyst til. Hvis man sletter en mappe herindefra, så er det ikke sådan, at den sletter dokumenterne. Men hvis man højreklikker og sletter et dokument, så sletter man dokumentet. Ligesom man ville gøre, hvis man stod på helt almindelige aktiviteter i SuperOffice og slettede et dokument, så er det jo væk. Næsten. Det ligger jo lidt her faktisk. Men nok om det er ikke det handler om. I kan jo se under aktiviteter, der ligger alle dokumenterne her. Og alle mine aktiviteter, de ligger i en linkstrøm, og der kan være mange flere, der kan være flere hundrede, og SuperOffice er blevet fantastisk god til at filtrere og sortere. Men det er sådan lidt mere måske, hvis man begynder at have rigtig mange dokumenter og aktiviteter på et projekt, eller et firma, eller et salg, så kunne det her nok godt hjælpe til at skabe et lidt anderledes overblik. På firmaniveau, måske i øvrigt, der lagde I måske mærke til, det gjorde I nok ikke, fordi det gik lidt hurtigt, men der var faktisk nogle dokumenter, som lå i hovedoverskriften. Hvorfor kommer den ikke frem der? Gør den også. Det er jo sådan, at man kan jo sagtens have dokumenter, som ikke hører til nogen undermappe. Og fordi, I kan se her på Herlev Hospital, det er jo sådan overskriften, ligesom det før hed maskinimplementering dernede, så havde, eller kraftoverførselscenter, det var projektnavnet. Her der er hovedoverskriften Herlev Hospital, fordi nu er vi jo oppe på firmaniveau.
Men her er der faktisk to aktivitetstyper, som ikke lå nede under hovedoverskriften på projekt. Grunden til, at de ikke gør det, det er jo fordi de her aktiviteter ikke er tilknyttet lige præcis det projekt. For vi bruger jo standardfunktionaliteten i SuperOffice, så hvis et given aktivitet, I kan se den her, det her nu er den udført, det her lige præcis den her telefonsamtale er ikke knyttet til projektet kraftsoverførsel enhed A22, ergo så bliver den heller ikke vist nede i undermapperne eller i den givende mappe under projektet, af gode grunde jo. Men hvis man godt kunne tænke sig, at den skal ligge under noget, og den ikke skal føres, den skal ligge under møder, lad os bare sige det, så kunne man bare trække og slippe her også, og så ligger lige præcis den aktivitet under møder, den ligger lige der, uden at være tilknyttet projektet stadigvæk. Så man får en anden grad af frihed her, til at kunne splitte sine dokumenter og aktiviteter op, så det forhåbentlig bliver lidt mere overskueligt. Det var sådan set live-demoen. Den er ikke så lang, fordi det er jo relativt simpelt i virkeligheden. Hvordan kommer man videre, hvis I ønsker at prøve DocArk, så er det meget muligt at komme til. Fordi som sagt, så ligger DocArk jo både i SuperOffice App Store, men også på Amesto Apps' egen, hvor man kan se alle Amesto Apps'ene også. Eller også så kan man ringe til os, eller man kan skrive til Lars Olsen, min kollega i salg, på lars.olsen@amesto.dk. Og så kører vi jo altid, som med alle vores apps, en 30-dages gratis prøveperiode. Og der er egentlig ikke så meget i det her. Det er at hente appen, sætte den op i sin SuperOffice, og så kan man prøve det, hvis man har lyst. Når man så synes, man gerne vil beholde det, ja, så sker det helt automatisk. Hvis ikke, så kan man bare fjerne appen igen og vækker den. Det var det. Jeg håber tilbage til dig, Susan, tror jeg. Ja, jamen jeg er klar. Tak for præsentationen. Det var super spændende at se. Min tanke var lige, at det, du viste først, er jo noget typisk administratoren sætter op, så brugeren skal jo bare høste frugterne af det arbejde, administratoren har lavet ved at dele tingene ind i mapper, og egentlig bare nyde det gode overblik, som DocArk giver ved at sortere tingene på de her faner, som du har vist. Så det er jo administratoren, der laver den tunge del af arbejdet, og brugerne skal jo egentlig bare nyde, at tingene er fint sorteret og nemme og overskuelige at få fat på. Ja, det er rigtigt. Det vil være administrator eller den, der nu er CRM-ansvarlig i virksomheden. Og det kan være en anden gruppe, der beslutter, hvordan man skal strukturere tingene. Ligesom med alle andre områder af SuperOffice, så vil det være nogen, der beslutter det her. Brugerne kan ikke selv sidde og lave hierarkier og så videre og flytte rundt på alting. Så vil det blive totalt kaotisk. Men det ønsker de sandsynligvis heller ikke. De vil jo bare have et godt overblik med de rigtige gældende kontrakter og hvad der nu ellers måtte være relevant for dem på det projekt og så videre. Så mega fedt at se, at man kunne få det serveret på sådan en lækker måde. Og som sagt, så kan man hente den DocArk-appen i vores App Store, og det leder mig hen til lige at give en lille intro omkring App Store. Vi har jo en masse dygtige samarbejdspartnere, blandt andet Amesto, som laver de her apps, man kan hente til sin online-løsning, og i øvrigt også laver moduler, man også kan købe, hvis man er har det on-site hos sig selv, SuperOffice. Alle apps i vores App Store er godkendt, inden de gørs tilgængelige, så I kan trygt udvide jeres SuperOffice-løsning med mere funktionalitet, så passer præcis til de behov, I måtte have. Genvejen til vores App Store, den finder I inde i jeres egen SuperOffice, hvor når I klikker på hjælp, så kan I gå ind i vælge Community, og når man så er inde i Community, så kan man bare gå op og klikke op til venstre, der ligger App Store klar. Og jeg er faktisk i App Store lige nu, og der er virkelig, jeg har faktisk ikke tal på, hvor mange forskellige apps der er, men der er rigtig, rigtig mange, som er klar til brug. Og ude i højre side kan man se appsene sorteret efter, hvad det er for en ting, de hjælper en med, om det er salg, produktivitet, ERP-integration, signaturer eller hvad det er. Og her kan I også se på skærmen, at Amesto-appen ligger nem at klikke på, når man klikker sig ind på en app. Så ser man den sådan her. Der er typisk er der nogle skærmbilleder af, hvordan ser det ud. Ofte er der også en lille video, man kan klikke på og se. Så har vi
en beskrivelse af dem, vi har noget priser og hvordan man installerer. Og de fleste af tingene er forholdsvis nemme at installere, som Søren også sagde, og at I har de her sådan en gratis prøveperiode, hvor I kan prøve det af og se, om der er noget, og hvis ikke der er noget, så er det egentlig bare at afinstallere det igen, og så har man ikke betalt for det, så har man bare prøvet det af. Og det gælder for rigtig mange af vores apps, at der er noget free trial. Hvis man har brug for at læse mere om produktet, eller vil ind på producentens, altså Amestos hjemmeside, så er der nogle links ude til venstre, hvor man kan klikke sig ind og læse mere om produktet, eller nogle af de andre ting, de måtte have eksempelvis også. Så det var lidt om, hvor I finder det her DocArk til online. Susan, må jeg lige afskyde, jeg lige afbryder. Der kom et meget relevant spørgsmål, og det kan jeg godt se, det burde jeg måske nok have vist jer. Der bliver spurgt, om den selv grupperer, når der bliver tilføjet et nyt dokument. Og ja, det gør den. Når man i SuperOffice laver et nyt dokument, der passer ned i en af de undermapper, man har fortalt den, at det skal ligge, så kommer den helt automatisk ned i den. Man skal ikke bagefter opdatere eller gøre noget. Den ligger, dokumentet ligger automatisk i den rigtige mappe, eller eller aktiviteten. Så man kan sige, at den er dynamisk. Ja, ja. Så den står hele tiden og opdaterer sig og holder over. Ja, det kan man sige. Fedt. Men så må jeg så lige kommentere, spørgsmålet blev stillet til Susan faktisk under hendes gennemgang. Så Susan, hvis du lige kan sige, kan den så gruppere automatisk i Super, hvis man ikke bruger DocArk? Ja, det kan jeg sagtens. Jeg troede, vi tog spørgsmålene til sidst, men det kan I tro. Når man har sat gruppering op, som den nye standardfunktion, vi har fået i SuperOffice, hvis den gruppering er slået til, og man laver... Lad os nu sige, at jeg grupperer på typer, så jeg vil sige kundemøder for sig, statusmøder, telefonopkald osv. for sig. Hvis jeg så inde på et kundekort opretter et nyt kundemøde, jeg skal ud til, så vil den automatisk gruppere sig, så den kommer til at ligge under den type, der hedder kundemøde. Og hvis jeg har andre grupperinger på, for eksempel at jeg kun vil se mine egne møder, så vil den også blive vist der, når jeg er på den gruppering der. Så det hele er dynamisk, både det, der er i SuperOffice, og også det, som DocArk kan. Mm. Ja. Og vi er faktisk ved at være ved vejs ende. Det, jeg har vist her, er egentlig bare lidt inspiration, hvor I kan læse lidt mere om SuperOffice Geni, om det her med filtrering og gruppering. Så var der et link til App Store, men nu ved I også, hvordan man kommer derind via hjælpeknappen og vores community. Og så lidt mere om DocArk-appen, så der var nogle links der. Så egentlig så vil jeg bare sige, at nu er det tid til spørgsmål. Hvis der er flere i chatten, så kigger vi på dem.